Det ser lidt højt ud. Måler den rigtigt? Jeg ved ikke. Altså, du skal være klar til at sætte den på. Sætter du den på? Okay. 1, 2. Det passer lige godt på streg. Nu. Ja, sådan. Jeg holder den. Vi skal trykke jer lidt til Wait, side, for at vi kan stå filmen dernede. Jeg synes ikke, de gør det så meget som i videoerne. Altså. Nej, i videoen er der meget mere. Men de bruger for, som regel også, der er mindre end sidst. Nå. Okay. Men det er lige meget. Men prøv at se, det bruser stadigvæk, ikke også? Så I er stadigvæk i gang med at fylde kondomen her. Hold kæft, det er godt. Sidst tredje. Ja, no shit. Men det er skide godt, jeres forsøg her. I får samlet det hele op, ikke? Ja. Og så... Der er ikke noget CO2, der ryger ved siden. Er du film? Filmer du? Ja. Okay, kan jeg tage den af? Der kommer stadig op. Altså, ikke hvis I mener, at det ikke bruser mere, Det gør det ikke. Der er slet ikke noget det brug. bruser ikke nævneværdigt mere. Skal vi så ikke bare sige det? Okay. Så tager vi den hurtigt af. Sådan her. Så har I et rumfang hernede, hvor vi regner med, at det er CO2. Vi kunne faktisk sige, hey, kom lige med måleudstyr, stik ned i den her, ned i flasken med det. For CO2'en er lidt tungere end resten af luften. Så prøver du lige at undersøge, hvad siger den dernede. Vi skulle gerne op på omkring, vi skal op mod 100% CO2. Hvor meget skal der så stå i panelet, for at det er 100% CO2? Er det 10, 100.000? Jeg ved det ikke. 100? 1000? Millioner? Milliarder? 1